Før jeg starter den her serie, det kan vi lige så godt kalde det. Før den her video starter, vil jeg godt have lov til at gøre to ting fast. For det første er den her nu en officiel serie på min kanal, og jeg har valgt at kalde den Piger, Drenge, Bullshit. Well, du fatter ikke titlen, og det kommer du til at gøre nu. Og jeg har allerede lavet tre afsnit her, så hvis du ikke ved, hvad fanden jeg snakker om lige nu, så er der tre videoer, du kan komme og klikke på, og så kan du blive lidt klogere på, hvad det er, jeg mener. Og apropos det, lidt mere klogere. Til jer, der måske får lidt ondt i røven over, og jeg føler lidt du gør grin med folk, bare fordi de ikke er så meget intelligent som du er, og så godt udseende, og bla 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 bla. Bro, for det første, gå ind på den video, jeg lavede allerførst, der hedder Min flirt har forladt mig. Se det sidste, og hør godt efter, hvad jeg siger. For det andet, gå ind og læs min beskrivelse på min kanal. Bare læs det hele igennem, godt og grundigt, og så skal du nok se løje. Så det er til jer, som måske får lidt ondt i røven, og bliver lidt påvirket over de ting, jeg siger, okay? Lad os komme til det sjove. Real life. Så Maja, fuck. Så Maja Møller Larsen har lidt problemer med at finde det her kondomer her. Nogen der ved, hvor man kan købe disse kondomer? Well, der er kun en måde at finde ud af det på. Lad os se, hvad folk har svaret. Google er din ven. Ja, for godt sagde, Google er din bedste ven, når du skal prøve at finde farverige kondomer og finde børn og hash og okay, det er kun min browser. Her er der en fin fyr, der har linket til, hvor du plejer at købe kondomer, altså sådan finde og bestille dem helt gratis og frit. Og ja, det er jo rigtig godt, hvad problemet er. Det er alt for kedeligt. Seriøst guys, vi skal have noget godt materiale her på. Jeg kan ikke lave det her. Jeg laver det, kunne jeg godt, men ved i hvert fald Østrig. Fordi alle mennesker tager hele vejen til Østrig for at købe kondomer. Men jeg skal da nok skrive på, hov, der er noget galt her. Der er ikke nogen telefon i. Ved du hvorfor? De har ikke skrevet ned. Åh oh, nej. Simon, try a real lightsaber. Åh ja, det kan jeg jo tro, hun vil. Gider hvordan de føles? Det sagde jeg bare ikke lige. Ayo, sugar. Hvis du bruger dem med mig. Ellers tak, skal jeg bare have nu. Du er da vist lige blevet gammel nok. Og det værste er, det sikkert ikke engang løgn. Al respekt til dig, Maja, men seriøst, fyren har en point med den her gruppe, okay? Hvor er dine forældre henne? Jeg tror højst sandsynligt, de er hjemme ved hende. Eller så er de måske ude at køre og ude at købe kartofler. Og det er det bedste, jeg kunne komme på. Den skal jo ind i dig, og undskyld, jeg ignorerer jeg fuldstændig. Det er fordi, jeg kan ikke huske det her lort, og jeg har sådan en skærm lige ved siden. Man kan faktisk se den. Er den ikke sej på det? Jeg skal lige vise. Den skal jo ind i dig, så kan du ikke se den, medmindre du vil svinge den rundt som en lasso. Bror, hvis jeg var en pige, så havde jeg kraftedeme gjort det like 100 times. Jeg skal bare lige have en kæreste først. Det er godt, jeg har min alkohol. Og sidst, men ikke mindst. Bruger du seriøst kondomer? Ja, dude. Nogle af os kan godt finde ud af at håndtere kvinder ordentligt. Og nogle af os kender faktisk til risikoen. Jeg er ked af, at du ikke gør. Så ikke offentligt så jeg i dag. Og det var så de svar, lille Maja, hun fik på hendes opslag. Jeg håber, du kan bruge opslagene til noget. Mit råd til dig kunne være, søg på internet. Søg den første Google af din ven. Det er så fucking true. Der er så mange mærkelige ting på nettet, så Google kan hjælpe dig uanset what. Måske skulle også begynde at indføre, at jeg giver et råd til dig til sidst personligt. Men måske, men det så bliver søgt eller ej, det ved jeg sgu ikke. Men det her, du har været seriøst ment til dig. Brug Google. Ham der fyren, der er den første, har fat i noget. Nu er det, så vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk at smide et like for mere af det her content. Husk at skrive en kommentar. Har I set et opslag eller andet sted, så kan I linke den til mig dernede, eller send mig et screencap og de der kommentarer der, så laver jeg sikkert et eller andet med det. Og så må jeg selvfølgelig huske at subscribe for at se mere content fra mig. Og så ses vi simpelthen næste gang, guys. Kan I have det, faggots? Det er mig om, jeg glemmer faktisk at lave min intro. Hej sammen, det er Spyr i